så vi gik for nogle godt og sådan noget. Ja, ja, det var sgu hyggeligt nok. Jeg synes, din bil, den lugter lidt. Snart om. Den havde sådan lidt mærkelig lugt, synes jeg. Jeg sagde til dig, inden du tog afsted, sagde til, at du skulle tømme racerummet. Hvad fanden snakker du om? Har du ikke tømt den? Det er for satan, HB. Hvad fanden? Hvorfor ligger der en død kvinde i dit bagagerum, mand? Jeg tror du det bedste? Jeg sagde til, at du skulle tømme bilen. Det er sgu da røvulækkert. Ja, prøv at du sagde, at du skulle blive lossepladsen for helvede. Altså, du regner, at du lige tømte den, altså. Altså, for det første, så skulle jeg ikke på lossepladsen. Jeg skulle hjem til Amager. For det andet, så er det der en død kvinde. Det skulle da ikke skrald. Amager, lossepladsen, det skulle det samme. Altså, helt ærligt, mand. Det kunne du sgu godt have gjort. Det er fucking klamt, det der, homie. Ja, vi skulle ud af den øl, ikke? Altså, for det. Ja. Det er derfor, du er fuldstændig sindssyg, eller hvad? Stop nu af, mand. Jeg giver sgu da for helvede. Så hvad fanden har du gang i nu, homie? Hvad fanden snakker du om? Altså, der er det ikke skimt skidt. Men altså, du er fuldstændig ude for pædagogisk rækkevidde. Gange 2. Politiet! Drab og røveri! Der har vi to jo været så mange gange før, ikke vel? Det var meget godt sagde, ikke? Jeg tror, at hjemløs der var bare til at vise et nyt buskort. Jeg behøver ikke sidde og spille så skide smart. Jeg har så meget lort på dig. Og hvad fanden skulle det så være? Ah, for eksempel 15 biltyverier, 3 overfald, og så var der også det der bankjob ude i Sydhavnen. Er der noget, jeg mangler? Mangler? Du får det til, som om jeg også lige har en død kvinde i bagagerummet. Det er sgu rigtigt. Hende skal vi huske. Vi skal lige have hende fjernet, inden at... Nå... Tag. Sgu da alligevel interessant. Skal vi gå ud og kigge på det? Ja, tak for lort, Morten. Lad os bare komme og stå. For fanden, Padden. Så er vi her igen, hva'? Ja, det ser sådan ud. Det er flot. Ja, det var ikke helt smart. Det er godt klar. Tror du så ikke bare, vi skal... Tror du ikke bare, vi skal gøre det? Lad os det. Klokken er 13.43. Du er anholdt. Hvad nu? Du er sgu da også en idiot. Hvad har du udtænkt dig? Ja, men altså, du er anholdt, og det var ligesom det, jeg kiggede efter, ikke? Altså, jeg skal ikke have noget at spille andre. Jan, Brian og Carsten, altså, det er helt perfekt. Seis.